det bedste det er, at selvfølgelig at man har trøjen på, og man står og synger nationalsang, men også det, man spiller med de bedste for de andre klubber. Man møder altid hinanden på kryds og tværs i klubberne, men så er det der, når man er samlet, så er det, ej, hvor sjovt at spille sammen med hende, for hun kan det i forhold til dem hjemme i min egen klub, og det der med, at man er ude på ture, og man er til mesterskaber, og man spiller mod nogen af dem, man har set i fjernsyn, dengang man selv var ung, og ej, det der hende der, hun er god, og man tænker, ej, jeg er måske lige så god, og der er også nogen, der måske synes noget om mig, og det ene og det andet, altså, det er bare en kæmpe oplevelse, og det er noget af det fedeste, synes jeg.